给你签签签。Så er det måske fæset ind, at jeg er fyldt 70. Måske nok lidt slidt, men stadig bimlende pervers. Jeg vækker voldsomme følelser i stort set alle mænd. De savler, når de hører, jeg er blevet skældt igen. Tralalala. Tralalalu. Jeg kan godt forstå, at du er jaloux. Tralalalu. Tralalalaj. Jeg er også ret vild med dig. For to ting her i livet. For du spiller alt så meget forvirret, du gør. Altså, det er meget svært at høre. Det er fuldstændig det samme som før. Det er det, du kan. Ja. Altså, du spiller dit, så går jeg bare herhen, så. For to ting her i livet bør man interessere sig. Det ene, det er kloden, og den anden, det er mig. Skavanker er der jo, både hos mig og kloden, men der er ingen tvivl om, jeg holder længere end den. Tralalalu. Det her holder aldrig op. Så skal vi til det igen, hva'? Kun få. Du spiller falsk. Ja, der er den. Du kan ikke sidde og dreje der hver gang, du skal spille en ren tone. Det kan du da ikke. Og så skal du lade være at engagere de polakker, der sidder der og glor så ondt. Ja, det er det. Man får, hvad man har betalt for. Kun få kan konkurrere med den sexappeal, jeg har. Vender man sig til mig, bliver man aldrig vendet fra. Jeg har fået skiftet min hofte. Selvfølgelig har jeg det. For det er dælme ikke små ting, jeg har brugt den til. Og bummel op. Og kvitte vidt. Nej, hvor har jeg bollet tit. Og bubidu. Og ja, ja, ja. Ja, jeg har også fået nye knæer. Her er det så. Se, der kom det bagud igen, ikke? Det gjorde du. Du smiler, du fatter ikke en skid, vel? Ja, ja. Her er det så. I burde rejse jer, ja, hurra. For en, der har alt det, som så mange andre ikke har. Det er både gigt og lumbago og vrøvl med begge nyrer. Og dårlig ryg, og sindssygt nemt ved at finde nye fyre. Bup, bup, bidu, og tjula hop. Så rejs jeg da for helvede op. En hyldest, ja, og tak for det. Lad os gå og sætte jer ned igen.
Men tiden iler, og jeg må nok slutte for i dag.